Jeppe Tverskov, nu har du været indafløst for Finger i Assen. Smager det ikke af lidt mere, og hvordan skal du få mere spilletid? Jeg skal bevise noget i de kampe, hvor jeg får chancen, som blandt andet er den, vi får i morgen. Det handler om at gå ind og at vise, at man er klar til at spille. Jeg skal overbevise Colin om, at jeg er klar nu. Hvordan er træningskulturen herinde? Man hører fra flere, at man er ekstremt professionel både på og uden for banen. Jo, men der er en rigtig god træningskultur, synes jeg. Der bliver gjort meget for, at man er meget opmærksom på, hvad man spiser og man drikker. Man sørger for, at kroppen hele tiden har det godt og er klar til at udøve det maksimale. Hvad har du lært i din tid i klubben? Du kom fra Lyngby i sommer. Altså rigtig meget fysisk, synes jeg. Man skal virkelig lægge på for at kunne spille med i Superligaen. Og det synes jeg også, at jeg har gjort her over de sidste par måneder. Så det er nok hoveddelen. Men sproget herovre, det har ikke været noget problem? Nej, det har det ikke. Jeg er født i Jylland, så jeg har haft en lille smule for barsben, så det er okay. Nu får du altså chancen igen mod Sønderjyske, og første kamp i foråret for Asen er ude med karantæne. Hvordan oplever du samarbejdet med Finger? Rigtig godt. Begge midterforsvarer synes jeg, at jeg har det fint med, når vi træner ude på træningsbanen. Jeg vil ikke vurdere, at jeg har det bedre med nogle af spillerne, men jeg synes, at det er nemt at komme ind i kampene og spille i midterforsvaret, fordi at man ved ligesom, hvad det er, man skal gøre på sin position. Under motto Brandvarm Superliga uddeles huer og handsker til de første 2500 fremmøde mod Sønderjyske. Hvad er det for et hold, der kommer fredag aften? Sønderjyske er et godt struktureret hold. De er et hold, der formår at skabe resultater uden specielt mange midler. Og det er helt sikkert også et hold, vi har respekt for. Vi ved, at vi skal spille godt for at få åbnet dem op, men det tror jeg også helt sikkert på, at vi kan. Vil du tro, at de kommer til at stå dybt på jer? Det kunne jeg forestille mig, ja. Og så satse lidt på dødbold og omstilling, men det tror jeg godt, vi kan håndtere.